Hej Thomas, det er Alex. Jeg havde lidt vanskeligheder med at få GeoGebra til at fungere, så nu har jeg lavet nogle matematiske eksempler selv på de tre funktioner, så det håber jeg er okay. Og jeg håber, du kan se, hvad det er, jeg har skrevet. Men hvis vi starter med de lineære funktioner, så kan vi se, at vi benytter den her formel her, der hedder y lig med ax plus b. Og i det her eksempel, jeg så har lavet, der har vi så et a, som er 2, og så har vi et b, som er 3. Så det vil sige, at den er opadgående og positiv, og bevæger sig så 2 gange 1 ud og 2 op per enhed. Ikke? Så den er positivt opadgående. Og i det andet eksempel, jeg har lavet her med lineær, der kan man se, at den er negativ og nedadgående. Og der gør man jo så bare det, at vores, at vores a-værdi er negativ, og vores b-værdi er negativ, så den starter negativ ved y-aksen og fortsætter også negativt derefter. I forhold til eksponentielle funktioner, så er der den forskel, at i stedet for at den stiger i enheder, stiger den i procent. Og der ser formlen jo således ud, y lig med b gange a i x'ene. Og her der har vi jo en opadgående funktion, og jeg har lavet det her med 1,5 gange 1,4 i x'ene. Og for at udregne de 1,4, eller hvad kan man sige, vores y til procent, så har jeg lavet det her hernede, hvor at jeg siger parentes 1,4 minus 1 parentes gange med 100, og det giver så de her 40%, så det er stigningen per gang, eller per enhed bliver så de 40%. Og så her i forhold til en eksponentiel funktion, som er negativ, den bevæger sig så selvfølgelig nedadgående og starter positivt ved y-aksen. Og der kan man så se, at der har jeg så lavet samme form for udregning. Det giver så 40%, så 40% nedad. I forhold til potensfunktioner, så beskæftiger man sig med den her formel, y lig med b gange x i a, og man kan sige, at a er over 1 og vokser også i procent, hvad kan man se her, og vil vokse selvfølgelig positivt og opad på grund af x i tredje. Ikke? Og her har jeg et andet eksempel, hvor du kan se, at der faktisk dannes en lineær linje, fordi den bevæger sig opad på den her måde, og man kan se vores et-tal i x i første, det skal jo så ikke ganges, for det vil jo så bare blive vores total. Og som tredje eksempel, der har jeg så en funktion her, hvis du kan se den, som er voksende, men aftager i sin vækst. Så det er så y lig med 1,5 gange x i 0,5. Og for at få en negativ med her til sidst, så kan du se, at så starter vores y ved at skære, eller vores b er det, positivt, og bliver så negativt, fordi det bliver nedadgående, men vil selvfølgelig i det her tilfælde aldrig komme under x-aksen. Jeg håber, det var tilfredsstillende. Hej.